Hej, jeg hedder Dan, og jeg er medlem af Otfellow-logen i Aalborg. Nogle onsdage, der kæmper jeg en hel del med den her. I en verden, hvor tempo hele tiden stiger, og hvor forbindelser ofte er både flygtige og overfladiske, kan det være svært at finde et sted, hvor man virkelig hører til. Godt at se dig. Et sted, hvor man kan trække vejret, hvor der er plads til fordybelse, et frirum fra hverdagens krav, uden præstation og uden facader. Otfellow-logen er et fællesskab af mænd, der værdsætter noget dybere. Ægte venskab, næstekærlighed og ærlighed. Her handler det ikke om titel, status eller baggrund. Det handler om det menneske, du er, og det menneske, du ønsker at blive. Otfellow er mere end tradition. Det er et fællesskab for livet og et stille svar i en støjende tid. I logen udvikler vi os sammen. Vi deler erfaringer, støtter hinanden og finder mening i det, vi gør. At være en del af Otfellow-logen, det betyder rigtig meget for mig. Det handler om fællesskab, nærvær og værdier. Og så er det altså ikke hver gang, hvis jeg sådan her ud. Det er kun, når det skal være rigtig festligt.